rundt af jer fra Samsø. Where's the footex? Where we have it? Where's the footex? Footex? Ja, we got the footex. Ooh. Ja, we got the footex. Ooh. Jeg fik min skumbananer. Yes. Mit liv er komplet. Sådan. Det er hyggeligt at få vind i håret. Pff, der var en myg. Jeg har rundt af jer fra Samsø. Flue, lige med, hashtag, sprinklervæske, kakkelovn, skraldespand, vingummibamser, egekilde, skumbanan, flaskeautomat, sutsko, brændevin, tomatpuré, chili con carne, pina colada, pina colada, da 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 da, pina colada, pina colada, la da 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 da.